Jeg skal bevise sammenhængen mellem arealet og stamfunktionen, altså at mærke x er lige med f af x. Og det vil jeg gøre ved hjælp af tretrinsreglen. I første trin, der skal jeg bestemme delta a, og delta a er simpelthen lige med a, parentes x plus h, parentes slut minus a af x. I andet trin, der skal jeg bestemme hældningssekanten, og det gør jeg simpelthen ved at dividere med h. Der tager vi, man kan sige delta a divideret med h, hvilket så vil sige, at vores delta a så var lige med a, parentes x plus h, parentes slut, minus a af x, og det divideres så med h. Hvis h så er positiv, så vil det så gælde, at delta a her, det ligger mellem f af x gange med h, og f af x plus h gange med h. Derved når vi videre til tredje trin. Der skal jeg simpelthen bevise, at mærke x er lige med f af x. Hvis vi tager det her udtryk her, og dividerer det med h, så får vi det her udtryk, hvilket betyder, at delta a divideret med h ligger inden for f af x og f af x plus h. Dernæst så skal jeg så lade h gå med 0, når delta a er divideret med h. Og det betyder så i sidste ende, at a mærke x er lige med f af x. Herved har jeg simpelthen bevist sammenhængen mellem arealet og stamfunktionen ved hjælp af tretrinsreglen.